Lucius Annaeus Seneca, bedre kendt som Seneca den Yngre eller bare Seneca, er en af de mere prominente filosofer i stoisk tænkning. Måske kender du ham også fra fortællingerne om, hvordan han agerer rådgiver eller lærer for den romerske kejser Nero, der senere beordrede Seneca at begå selvmord. Stoicismen opstod ved den græske Zenon fra Kition omkring år 300 før vores tidsregning. Zenon havde forsøgt at gå i lære ved kynikeren Krates, men indså, at det ikke var noget for ham at gå nøgen rundt i gaderne som en hund for at leve i overensstemmelse med menneskets egentlige natur. Alligevel så Zenon nogle træk i kynismen, som han udviklede videre på. Blandt andet, at man ikke bør lade sig styre af ting ude i verden, men at man derimod må fokusere på det, man kan ændre, og det vil sige tingene i en selv. Hermed blomstrede en ny retning af filosofi, der sammen med epikuræerne og skeptikerne skulle definere den græsk-romerske filosofi. Stoicismens lære kan deles op i 3: fysik, logik og etik. Det er primært den sidste, altså etikken, der har gjort indtryk på den moderne beretning om stoicismen. Hvis man virkelig vil forstå stoicismen, må man sætte sig ind i alle 3, da argumenterne ligger til grund for hinanden. Alligevel kan man sagtens bruge tid på at læse stoisk etik, uden at man behøver at sætte sig ind i deres kosmologi, altså deres lære om, hvordan verden hænger sammen. Men hvad er det, den stoiske etik kan byde os? Og hvad er det, der stadig rører så mange mennesker i dag? Altså, hvorfor fortsætter vi med at læse Seneca? Et af de klassiske emner i filosofien er talen og samtalen om døden. Døden er bestemt ikke et uvendt tema for stoikerne, dermed heller ikke for Seneca. Om livets korthed er en tekst, som Seneca skrev til en, der hedder Pompeius Paulinus, angiveligt hans svigerfar, der var ansvarlig for Roms kornforsyning. Teksten er forfattet omkring år 49. Det er dermed mere imponerende, at den stadig kan være relevant for det moderne menneske. Allerede i første del af teksten skriver Seneca: De fleste mennesker, Paulinus, beklager sig over naturens smålighed, eftersom vi fødes til så kort en livstid, og det spand af tid, der er givet os, forløber så hurtigt, så flygtigt af livet, når man ser bort fra nogle få, forlader alle de andre, mens de stadig forbereder sig til livet. Og det er ikke kun de mange og den uvidende håb, der jamrer over dette. Det får også fremragende mænd til at klage. Seneca mener at høre, at mennesket jamrer over, at vi ikke har meget tid i vores liv. Naturen virker smålig, særligt når unge folk dør, altså når nogen forlader de andre, mens de stadig forbereder sig til livet. Klagen over livets korthed er ikke forbeholdt de få, eller dem, der ikke er dannede. Det forekommer blandt alle. Allerede her afslører Seneca nogle grundlæggende dele af sin tænkning. Vi har, som mennesker, en umiddelbar angst for døden. Den her angst kommer til udtryk i en klage, at naturen er smålig. Det er altså et ydre system, der forvolder smerte ifølge den her umiddelbare frustration. Livet er langt, hvis man forstår at bruge det, skriver Seneca kort efter. Han køber altså ikke ind på den her frustration over naturen. Naturen er, som den er. Det egentlige problem er os selv, eller nærmere vores blik på naturen. Og det vil sige naturen og sindets natur. Vi forbliver afsporet fra, hvordan verden egentlig ser ud. Nogle bliver malige, andre bliver herskesyge, andre igen bliver ængsteligt optaget af, hvad andre tænker om en. Dermed synker man i sådan impulser, og man indser aldrig, hvor skrøbelig man er, hvor længe man har været her, og man spilder tiden på ligegyldige ting. Man lever, siger Seneca, som om man er udødelig. Vi udsætter projekter og store beslutninger, som om vi har uendelige timer i livet. Vi lader det mest dyrebare, altså livet, fordufte og forgå, som om det aldrig slutter. Når døden så indtræffer i enten overført eller konkret forstand, altså når noget slutter eller vi bevidner andres død, så klager vi over, at naturen er uretfærdig, at vi har så kort tid. Det er tåbelig forglemmelse af sin egen dødelighed at udsætte sunde beslutninger til man bliver 50 eller 60, og at ville begynde at leve i en alder, som kun få opnår, skriver han. Seneca kredser dermed om den stoiske lære, at man bør forholde sig til det, man kan kontrollere, og det er altså ens selv. Vi kan ikke styre det faktum, at vi skal dø. Men vi kan til en vis grad påvirke, hvordan vi forholder os til det. Seneca peger på, at mange mennesker lever på modsat vis.
Vi forsøger at ændre verden omkring os, og vi har ingen idé om, at vi kan ændre vores blik på sagens natur. Vi forsøger at tilegne os goder for verden, rigdom og social stand, i stedet for at træne vores sind i at være stærkt og roligt, så vi kan håndtere verden gennem dyderne, visdom, retfærdighed, mod og moderation. I Ciceros Paradoxa Stoicorum fra ca. 46 før vores tidsregning formuleres det oti monon tokalon agaton. Det betyder noget i stil af, at dyden er det eneste smukke eller gode. Et liv, der er styret af ydre faktorer, som at man forsøger at slukke sin sult efter rigdom, efter anerkendelse fra andre, efter magelig tilfredsstillelse af sanserne, vil i sidste ende ikke være et godt liv, mener Seneca. Det gode liv er et liv, hvor man indser, at man ikke kan styre verden, men hvor man træner ens sjæl i at forholde sig til, at verden præsenterer gode og dårlige ting. Vi er her ikke for evigt, og derfor bør vi ikke spilde tiden på de ting, der ikke gør os selv, andre eller livet godt i sidste ende. Vi bør ikke bekymre os så meget om at få et langt liv, som vi bør koncentrere os om at få et godt liv. Tak for opmærksomheden. Citaterne her kommer fra Willy Sørensens oversættelse fra 1996. Vi kan slutte af med 2 citater fra Senecas tekst om livets korthed. Den vises liv strækker sig altså vidt. Han er ikke lukket inde bag de samme grænser som andre. Han alene er løst af de love, der gælder for menneskeheden. Alle århundreder råder han over som en gud. Drejer det sig om fortiden, han omfatter den i erindringen. Om nutiden, han forstår at udnytte den. Om fremtiden, han foregriber den. For ham bliver livet langt, fordi alle disse epoker er én sammenhæng. Nu mens blodet er varmt, bør du af al kraft søge et bedre mål. Hvad du kan forvente af et sådan liv, er de mange frugter af en god tænke- og handlemåde, at elske og gøre det gode, at glemme lidenskaberne, at vide hvad det er at leve og at dø, og at opnå den dybe ro.